Mellemnavn? Luk dog røven. Som I nok kan regne ud, var det ikke nemt at hedde Luk Røven. Som lille barn, der var nysgerrig og gerne ville kommunikere med forældrene, kunne det give en del problemer. Far? Ja, luk røven. Nå, okay, hej. Det kunne også give en del problemer i skolegården. Hey, din lille snortvalp. Hvem tror du egentlig, du er, hva'? Luk røven. Det gik også ud over Luk Røvens bedste venner. Nå, Herbert, hvem har du så leget med i dag på fritidshjemmet? Luk røven. Til sidst gav det så mange problemer, at Luk Røven måtte skifte navn. Nå, hvad hedder du så? Hold kæft. Ja, det hed han jo selvfølgelig ikke. Han var bare sur den dag. Næh, hans nye navn var Skal du have fladet dit fede pigsvin. Og mellemnavnet var Herre, altså skal du have herreflade dit fede pigsvin.